Tak fordi du har valgt mig. Tak fordi du vil dele rejsen, kaldet livet, med mig. Så kom den store dag endelig. Det har I og vi ventet længe på. Det er både en festlig og fantastisk dag, men også en lille smule vemodig. I får hinanden, og jeres liv sammen, det starter nu. Og samtidig så er det nu helt slut for os at have Tobias boende hjemme. Selvom vi ikke har set så meget til ham de sidste par år, så bliver det alligevel lidt mærkeligt, at du nu flytter helt ud. Men det er godt, og det er rigtigt, og det er helt naturligt. Can I swim in your divine? 'Cause I don't think I'd ever leave this place. Oh, turn the lights down low. Yeah, now I'm feeling you breathing slow. 'Cause baby, we're just reckless kids, trying to find an island in the flood. Oh, turn the lights down low. Oh. Moonlights moves like J-Lo. Tell me what you want from me, I'll do it if you say so. Cause you're the only one for me, I'm never gonna say no. I found me an angel, I can see it in your halo. Have you ever dreamt what we could do? Have you ever sent an I love you? I've never felt the feelings that I feel for you. So maybe we could make a we of me and you. I'ma treat you right tonight, let's make it last forever. I promise you that no one else will ever treat you better. And if you don't believe me, please see, I don't need no effort. All you gotta do is flip that switch before we bed up. Turn the lights down low. I et godt match. I er gode sammen. I er begge to helt fantastiske med børn. Hvilket både jeres søskende og fætre og kusiner og rigtig mange omkring jer har bemærket. I har ligefrem fået kunstnernavn. I er kendt som Tilde og Kasper. Er rigtig mange børn, som har været med på børnelejre i kirken. Og under corona, der allierede I jer med Matthew og lavede noget helt fantastisk. En overbevisning om de ting, du ikke ser. Så der tændtes et håb i jeres hjerter. Der tændtes et håb, som I havde sammen. En drøm, som I udformede sammen. Og så begyndte I at arbejde med den drøm, med det håb. Og i dag, så står vi og ser resultatet af det. Troen, den kan kun virke, hvis der er en drøm. Så en af de gode råd, som jeg vil give med jer i dag, det er, at I skal ture og drømme. Fordi troen, den skal have noget at arbejde med. Traveling ship. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. Oh,
Sanchela Suba, som hos dig står til din ægte hustru? Ja. Vil du elske hende og ære hende og leve med hende i medgang og modgang, i hvad lykke Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte mand bør leve med sin ægte hustru, indtil døden skiller jer ad? Ja. På samme måde spørger jeg dig, Sanchela Suba. Vil du have Tobias Stubkær Vilsbøl Imersen, som hos dig står til din ægte mand? Ja. Vil du elske og ære ham og leve med ham i medgang og modgang, i hvad Gud den Almægtige vil tilskikke jer, som en ægte hustru bør leve med sin ægte mand, indtil døden skiller jer ad? Ja. Så giv hinanden hånden derpå. Tobias, tag den her ring og sæt den på hendes fingre. Sanchela, tag den her ring og sæt den på Tobias' fingre. Så Tobias, den kvinde, som der står ved siden af dig, er ikke sat under dine fødder, men hun er sat ved din side. Du er ansvaret for at være hoved for den her forening, det her ægteskab. Det er et åndeligt ansvar, som du har. Så ringen må aldrig være en dominansens lænke, men det skal være en påmindelse til jer begge to om, at I har tro, og at I har en kærlighed til hinanden. Nu må du gerne kysse bruden. That first night we were standing at your door, fumbling for your keys, then I kissed you. Asked me if I wanna come inside, 'cause we didn't wanna end the night. We were so blind and follow you. Yeah, I see us in black and white, crystal clear on a starlit night, and all your gorgeous colors. I promise that I love you for the rest of my life. See you standing in your dress, staring front of all our friends. There'll never be another. I promise that I love you for the rest of my life. Now we're sitting here in your living room, telling stories while we share a drink or two. And there's a vision I've been holding in my mind. We're 65 Endelig, hva? Nu står vi her som mand og kone. Hold op, hva? Det lyder mærkeligt. Sikke noget. Vi to, vi har jo kendt hinanden i evighed. Føles det som om. Faktisk i over halvdelen af vores liv har vi kendt hinanden. Og når man ser reaktionen fra folk, når man siger, at jeg har kendt dig siden vi var 10-11-12 år, så går det op for en, hvor vildt det egentlig er, at have kendt en person i så lang tid. Der sker rigtig mange ting i teenageårene, og man vokser meget, og man skal prøve en masse, for at finde ud af, hvem man er, og hvad man vil her i livet. Det at have fået lov til at følge dig i livets rejse indtil nu, det har været virkelig spændende. Og det er noget, som jeg tror, vi som par, vi har fået rigtig meget ud af. Fordi man lærer, at mennesker, de ændrer sig, og de skifter holdninger, og vi ændrer vores syn på livet, jo mere vi oplever. Jeg er så vild med dig, og det ved du. Og faktisk tror jeg, at jeg har været det lige siden jeg var 12 år. What would I do without you?
When colors turn to shades of gray and the weight of the world at the end of the day. Oh, what would I do without you? Decay goes by without a warning. You're still standing by my side. That's all. I would never make it if I'm on my own. Coelho skrev engang i en novelle, at hvis du virkelig ønsker, at noget skal ske, så vil hele universet konspirere, så dit ønske går i opfyldelse. Og jeg har og må have ønsket inderligt at blive elsket højt af dig. For det lader til, at hele universet har konspireret for at hjælpe mig med at stå her i dag. For hun alle at sige, at du er min mand, og jeg er elsket af dig. Der er så meget og så mange, jeg er taknemmelig for, men allermest dig. Du er den bedste beslutning, min bedste ven og mit største eventyr. Tobias, du fortjener alt det gode i verden, og jeg håber, at jeg kan være og forblive en af de gode ting resten af livet. Far og jeg, vi glæder os til at se jer begynde på jeres livsrejse sammen. Og vi ved, at livet kan bringe svære og hårde tider. Men det, at I har valgt at bringe Gud med ind i jeres ægteskab, giver et stærkt fundament og et værn omkring jeres kærlighed. Ægteskab er ikke et løfte om at elske dig, indtil jeg holder op med at elske dig. Det er en bevidst handling om at elske hinanden, selv når det er svært. Fordi I ved, at den anden ikke er perfekt, men er værd at elske alligevel. Hearts against my chest, your lips pressed to my neck. I'm falling for your eyes, but they don't know me yet. And with a feeling I forget, I'm in love now. Kiss me like you wanna be loved. You wanna be loved. You wanna be loved. This feels like falling in love. Falling in love. Falling in love. Settle down with me, and I'll be your safety. You'll be my lady. I was made to keep your body warm, but I'm cold as the wind blows, so hold me in your arms. Oh no, my heart's against your chest, your lips pressed to my neck. Se siente como balde.